Hej Hugo. Jeg hedder Romkugle, det ved hej, du godt. Hej Romkugle Stump. Det var ikke det, jeg mente. Hvad laver du? Jeg sidder lige og juler med perleplader. Jeg får det her brev, jeg kan ikke læse. Jo, skal jeg læse det for dig så? Ja tak. Ja, selv tak. Se her. Du må gerne være i dag. Hvad drikker du? Kakao. Du gider ikke have. Kære Hugo, jeg har en opgave til dig. Du skal ud og køre til 4 familier i Danmark, der trænger ekstra meget til en ferie, og overraske dem med et luksusophold i en Hugo-hytte. Og så synes jeg, at du skal tage kaptajn Romkugle med, så I kan blive gode venner, før I skal lave næste års store piratshow sammen. Knus, chefen. Hvad? Nej, prøv her, det er altså mig, der er maskotten. Jeg gør det selv. Nej, chefen siger, at jeg skal tage med. Okay, men på én betingelse. Ja? Det er, at du gør det, hvad der bliver sagt, så. Ja, så du tager det brev. Ja. Det efter mig. Okay, jeg skal lige have min hat først. Ja. Nå, stop. Hvor skal vi hen først? Først så skal vi til Sjøring i Thy op og besøge Simone på Klipper Klisterdag i børnehaven. Simone har været syg i længere tid, men hun er ved at blive rask nu. Åh, det, så skal hun have en ferie i Jesperhus. Ja, skal hun ikke? Jo. Okay, du får lov til at køre, Stump. Køre i hvad? Ja, i den her bil, jeg lige finder. Nå, tak. Bare følg efter mig. Prøv det her, jeg tror, jeg får det her. Er du sikker på, at det er okay? Ja, det er helt okay. Sådan. Bare kom ind. Ja. Hugo han er en dejlig fyr, et super sjældent jungledyr. Men folk vil altid fange ham, det synes jeg er synd og skam. Drit her fra den store by, for det er svært at finde ly. Når trafikken går amok, men så sagde hun, nu er det nok. Vulle vulle vop vop. Vulle vulle vop vop. Hvad siger du? Er det Simone herhenne? Simone Hugo? Op på hånden, Simone. Hvor er du henne? Der var hun. Er du der? Hvor er Simone Hugo, han har noget til dig. Og det her, jeg har lavet her, det betyder, at du har fået en tur i Jesperhus, hvor du kan bo i Hugo-hytte i en forlænget weekend med dine forældre. Vil du gerne det? Ja, værsgo. Og jeg tror, at Romkugle, kaptajnen der, han har noget til dig. Skal du se her, Simone? Der er en bamse af Rita og en paraply i lyserød og en film med alle Hugo-filmene inde i. Og en Hugo og Rita t-shirt. Ja. Yeah. Hvad må du på? Kan vi blive alle sammen klappe, Simone? Hun blev godt nok glad, hende Simone, var. Ja, hun er rigtig sej. Ja. Hvad? Jeg tænkte på, skal vi ikke lave noget, du har lyst til, så? Noget, jeg har lyst til? Ja, skal vi ikke gøre det, Romkugle? Jo, men så skal vi lave origami. Sådan noget papirfoldet kunst. Nej, det skal vi da ikke. Er det ikke meget bedre, hvis vi laver noget, som vi også laver i showet? Hvad laver I der? Der er vi fægter med svær og skyder med pistoler og sådan noget. Åh, det kan vi gøre. Så ved jeg lige, hvor vi skal hen. Gør du? Ja. Okay, så lad os komme afsted, Hugo. Ja, det bliver altså rigtig godt. Suser gennem byen på det superskønne skateboard. Se os, jubi, yeah. Giv hinanden et knus på det superskønne skateboard. Se os, jubi, yeah. Nærfed sving på det superskønne skateboard.
ting på det super skønne skateboard. Se os, jubi, yeah. Hugo og Rita laver fis og ballette. Hej, Hunde. Nå, mormor, hvem er det, vi skal ud og overraske? Jamen, vi skal ud og overraske Oliver og Victor. Okay. Og Oliver og Victor er i børnehave og i skole lige nu. Mm. Så der skal vi ud. Okay, men jeg må godt tage dem her. Det må du. Tag du bare. Må jeg også godt tage det med? Ja, det må du. Okay. Okay, hvem skal vi overraske først, synes du? Victor, vi kører. Victor er 3 år snart. Bliver snart 3 år. Ja. Og han er i børnehave nu. Ja. Og så henter vi ham først. Mm. Jeg tror, han bliver meget overrasket. Har du noget cola? Nej, det har jeg ikke. Okay. Jeg har god kaffe, Hugo. Så først så går vi over og giver en check til Victor. Ja. I børnehaven. Ja. Og så tager vi den igen. Og så giver vi en check til Oliver. Åh, over i skolen. Oliver. Uh, jeg synes, Oliver og Victor, de fortjener en ferie i Jesperhus. De fortjener at komme op og besøge dig. Ja. Fordi Oliver har en sygdom, en knoglesygdom, som gør, at han tit brækker arme og ben og fingre. Sådan! Hvad siger det? Det siger! Det er så sjovt at gå i skole, stum. Rønkugle. Men har du aldrig gået i skole før, Hugo? Nej, jeg har aldrig gået i skole. Men Hugo, det er jo din tur til at bestemme noget sjovt at lave nu. Ja. Ved du hvad? Det er så kedeligt oppe i Jesperhus nu. Fordi her om vinteren, så er der slet ikke nogen børn. Og så kan jeg slet ikke være berømt. Men Hugo, vi er jo ret tæt på Danmarks anden største by, Aarhus. Skal vi så ikke til derhen og være berømte? Men Hugo, jeg er jo ikke berømt. Men så lærer jeg dig, hvordan man bliver berømt. Okay, ja, det lyder sjovt. Ja. Så gør vi det. Okay, så jeg kører. Det bliver sjovt. Er du okay? Ja, det er okay. Pas på det. Ja. Ja. Vulle, vulle, vap, vap, kille, kille, klap, klap, kysse, kysse, kras, kras, vulle, vulle, vap. Djungledyret, hukko og aberne, sikker sagt, vulle, vulle, vap, vap. Oh yeah. Nu begynder løjerne, vi driller papegøjerne, vulle, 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 vap. For vi er de vakse, de allermest vakse, de vakseste af djungelens styr. Oh yeah. Vulle, vulle, vap, vap, kille, kille, klap, klap, kysse, kysse, kras, kras, vulle, vulle, vap. Djungledyret, hukko og aberne, sikker sagt, vulle, vulle, vap, vap. Oh yeah. Griber fugt i træerne og skralder dem med tæerne, vulle, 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 vap. For vi er de vakse, de allermest vakse, de vakseste af djungelens styr. Oh yeah. Vulle, vulle, vap, vap, kille, kille, klap, klap, kysse, kysse, kras, kras, vulle, vulle, vap. Aarhus, vulle, vulle, vap. Kom, Rob, kunne du måske sige noget? Nej, jeg vil ikke. Kom nu, sig noget. Nej, hvad skal jeg sige? Kom nej, jeg Hugo, lad være. Råb nu bare et eller andet. Er du stolt, du far? Var det det, du havde forestillet dig? Jeg er min egen mand nu. Synes du ikke, vi har haft en hyggelig nok dag? Jo, det var rigtig sjovt. Var det ikke også sjovt at være berømt? Jo, det var det. Men jeg synes også, det er hyggeligt at så komme herind og være lidt for sig selv bagefter. Ja. Hvad skal vi nu lave, Romkugle? Nu synes jeg, at vi skal tage ud og besøge de sidste 2 familier.
Så jeg synes, at vi tager ud og besøger Sam først, som har mistet sin storebror. Og så tager vi ud og besøger Ulysses og Jermaine, som har en mor, der plejede at være basketballspiller, men hun er blevet syg. Men hun er heldigvis ved at få det bedre. Ja, de skal have en ferie i Jesperhus. Ja, skal de ikke det? Jo. Jo, kom Hugo, så kører vi. Ja. Så. Så skal vi afsted. Vi rydder ikke op på det der. Nej, det er nogen, der gør. Han hedder Hugo. Han er lidt fræk, men også sød og god. Yeah. Når jeg er sammen med ham, vil han altid bestemme. Det er mig, der viser vej, siger jungledyret Hugo. Jeg siger hej! Hej, hej! Hej! Hej, ja! Hej! Kunne I godt tænke jer at komme på en ferie i Jesperhus? Ja! Yeah. Er det rigtigt? Ja! Fedt, så har vi noget til jer! Så jeg har lavet en helt tjek til jer. Med en ferie til Jesperhus i en Hugo-hyt. Nej! Ja! Fedt, hva'? En gang imellem, så skal man også have lidt solskin i sit liv, og det har der måske ikke været sådan helt vildt meget i de sidste tre år. Og Bettina og drengene, de er rigtig glade for Jesperhus. Mm-hmm. Er det ikke rigtigt? Jo, ja. Helt klart. Nej, jeg synes, Bettina er en fantastisk mor, på trods af alle de alvorligheder, hun gennemgår og har gennemgået. Altså. At få så to dejlige drenge, ja, så er man bare heldig. Men det er også fordi, man har en god mor. Hugo? Ja? Tror du, der er liv på andre planeter? Nej, det tror jeg ikke. Det kan godt nok været en sjov dag, var? Ja, det havde helt vildt. Ja. Så da vi fik gjort nogle mennesker glade. Ja, det tror jeg. Hvad? Romkugle? Ja, Hugo. Er vi venner nu? Ja. Ja, det er vi. Vi skal nok få lavet et godt piratshow, tror du ikke? Bestemt. Ja. Du er god nok, Hugo. Du er også god nok, Romkugle. Vi ses. Ja, vi ses.